Der kommer jo 25 cm sne i Odense i dag. Det startede her klokken 4 her til morgen. Opdateringen er sådan set bare, at det sneer nu fortsat. Og der, så kommer der et ophold i vejret hen over et par timer. Og så sneer det så igen her til frokosttid, kommer der så sidste snevejr. Og når det sidste snevejr er overstået, så begynder vi at kunne gennemføre ordentlige snerydninger og komme i bund. Og så bliver ikke hvidt igen bagved os. Det der er meget sådan lige nu, når vi kører på en ejendom, mens det sneer, det er, det bliver hvidt der, hvor vi kører ud i sne. Og så ringer kunderne alligevel, og det er ikke godt nok. Det bliver det jo aldrig, mens det sneer. Så det skal lige stoppe med at sne, før vi kan få tingene i bund. Så det er planen. Hvad betyder den her liste? Der er en nordlig rute og en sydlig rute. Og så er der nogle folk i gang på begge ruter. Mm-hmm. I begge ender. Ja. Og på et tidspunkt så rammer de hinanden, ikke? Så skal de, så er det så meningen, at de sådan set bare skal fortsætte. Ja. Fordi jeg håber, det er omkring kl. 13, så stopper det forhåbentlig med at sne. Så passer det med, når de så gennemkører den vej. Mm-hmm. Altså, de kommer altså sådan her mod hinanden, ikke? På ruten. Ja. Sådan der. Så rammer de hinanden, drikker kaffe, og så kører de videre sådan her. Og de skulle gerne stoppe med at sne omkring her. Så når de gennemkører der, og så bæller det.